magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark ayaa ururka Somali Media Group oo kaashanaya ururka kale ee lagu magacaabo Somali Queens waxay ku qabteen dood cilmiyeed ku saabsan guurka iyo dhalinyarada. dood cilmiyeeddaasi oo ahayd mid xiiso leh isla markaasina ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Copenhagen iyo nawaaxigeeda. dood cilmiyeeddaasi intii ay socotay ayaa si weyn waxa loogu lafaguray arrimaha qoyska, guurka, doorashada lamaanaha iyo waliba qiimaha uu leeyahay isfahanku lamaanaha nolosha wadaagaya. waxaana jecelahay qayb kamid ah dooddaasi inaan halka kale kula wadaago. ويراهدو كي أنا هوشي شقة هيدا بس وبقر بانها تصالح وروح بدن ونبي عليه الصلاة والسلام قولي يسوع كشقين جري حاسس كيسو عاون جري دركيسو تلن جري everything or knowledge وبهان تاعي وكغيب قادن جري مركا رنتي دليرو مسؤوليات بعد سعر إن هذا وحبرتي أو جامعات الحمد لله نعمة at du faktisk en af dem der er imod kontrakt, fordi det er jeg også. Jeg har det sådan der, for det første Soomaalida waxay dhahdaa guurku waa hog madow gacanta la galaysaa wixii kaaga soo baxay aday ku taala saaxiib. Hadaa ninka fiican uu kaaga soo baxay haday naag fiican kaaga soo baxdo way kaaga soo baxday. Fordi al aanad in markii inta ka dambaysa inta ka horeysa guriga inta la isla galin waa fantasy. ninka uu soo labistay barfuum buu isku soo shubay gabadha 20 kilo make up ay soo saartay asasada ivi restaurant asa ahan baadin dasiya yaska nok betel please elder will men nolosha runta waxay ka bilaabataa waa guriga so contractiga la sameeysanayso kama horeeyo guriga ka hor tii qofka ma oga ninkan inuu ku ficnaan doono gurigiisa inuu ku ficnaan doono okay waaya waxaan ka fikirkan horta contract ana keenay meaninkeedu waxay ahayd qofka dhalinyarada intaanu guur u dhaqaaqin inuu naftiisa garanayo oo oranay maxaan ahay andan uu qorto qofka aan nolosha la wadaagayo maxaan ka rabaa 1 2 3 4 inuu qorto hadhow qofka markuu la kulmo sheekadan iyo inta restaurantka la tagayo ha waxay raalaada yes inta markan la sheekeysanayo restaurantiga la joogo yes marka inta restaurantiga la joogo la sheekeysanayo adigu waxa ana la iskareynaysaa qofkan ma yahay qofkii nolosha kula wadaagi lahaa hadaanu ahayn intaan sheeko bilaaban albaabkiisa xir saasaan ula jeeday yes waxa uu maleeyaa dhibaatada halkaas ka jirta labada qof dhaqankii ku noolaa lahaayeen iyo mabaadiidii ku noolaa lahaayeen hadiisa hubin markaas dhibaatada imaanaysa ilaa labada qof markasta isku dhacayaan markii isku dhacayaanna waxa waa labada qofba fikrad kala duwan haystaan qofkaana saanu rabaa so duka communicate mon laakiin dibil haf laba wuxuu kala duwan rabaan hadii la isqanci waayo maxaa loo noqonaa marka so aasha taas waay oo meeshu dhaqanka iyo diinta iyo soo galeysana waa halkaas ilaa qof kasta uu raba inuu hadlo ra'yigiisa dhiibto oo la fahmo laakiin hadii la isfahmi waayo okay maxaa loo noqonaa waa marka ha ileen waxa la rabaa labadan qof markii kala tagayaan ama dhibaato ka dhex dhacdo way ismari waayeen way isqanci waayeen inta u noqonayna marka oo ani dhibaatada waxa uu arkaa waa diha shoobiqoon maanta mudaana ahay bidi dhaqan diina ku dhaqma waa meel in la isku raaco hadda isku wada raacdin ina wada hadashin wada hadla diinta meesha ka saara ani diinta aaminsana laakiin hadda isku raacda isku darinina maxaa u diiday isku dar fariidu shabaqon wixii adigu fiicana aadayo ileen hadda fiiri hadda rabo ina warkayga maqashid waxa fiirna okay intee u fiican tahay ra'yigayga waxa dhaha ilaahay wuxuu kugu amray ninkaaga inaad dhageysatid okay biri markaan ra'yigayga hadana waxa ku dhaha wadanaga ku joogna di tuutreet yuga saddex di goig so du shabaqondio so biblanote of nuuda markii labadeena ismari weyno inta u noqonaa så derfor aros lad mig han og jeg synes det er fuldstændig forkert at en 21-årig bliver gift med en 21-årig uden at de har haft counseling og det er det som jeg tænker at der taler ind til i forhold til kontrakter lav en kontrakt med dig selv før du kan kræve det at et andet menneske med han og lave det for dig selv og vi stiller desværre ikke det spørgsmål til mænd nok det gør vi ikke for det nemlig kan man også køre man arbejder khnesa wajibkan yohana laga suga jeg kan huske siden jeg kom ud af min mor så jeg blev trænet til at være en mor hvis det giver mening og walaalahe jeg har 6 vi voksede op i det samme hjem men der er stor forskel på de forventninger der bliver pålagt dem og de forventninger der bliver pålagt mig
Man går helt i baglås. For mig er det rigtig vigtigt, som I andre siger, du ved, det her med, det er meget uforståeligt, at man skal stå og lave kontrakt, for så betyder det, at du viser allerede mistillid til den person, ved at sige, vi skal underskrive den her, før vi overhovedet går i gang. Det er nummer 1, det er fakta. Nummer 2, det er også det her med, selvom man tror, man har forstået, wallahi, man kan bruge 3 år på at lære hinanden at kende, man kan bruge 6 måneder på at lære hinanden at kende, man kan allerede bruge en uge på at lære hinanden at kende. Vigtigheden i er, lad os sige, der er forståelse fra din tager, Quran al-Akhrina, man går masajidka, man beder istikhara, man gør alle det her ting, men det man også skal forstå, det er, når man står i konflikten, så skal man ikke sige, du sagde jo den her dengang. Fordi hun er et andet sted. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg er enig med, at man skal have kontrakten. Og grund til, at jeg siger det, det er, for det var der et somalisk udtryk, der siger, nak bana luso gurgilia runa aludaka. Så det kan godt være. Jamen prøv at høre. Det kan godt være, når vi er udenfor, at jeg lover alt og siger, jeg kan det der. Men når vi går og bliver gift, det er der, hvor sandheden rammer. Og alt det, man har sagt før, som skulle være kontrakten, det er der ikke længere. Men det vigtigste i hvert fald, det er, at stedet for at kræve fra et andet menneske, som er fuldvoksen. Prøv at høre. I stedet for at kræve noget fra et andet fuldvoksen menneske. Hvad med, at man har selv et krav til sig selv? Hvad er det krav, det jeg har til mig selv? Og gå ind med det krav, jeg går ind, og jeg ved ikke, hvad for en krav, hun kommer til sig selv, som har. Og så finde ud af det sammen. Jeg synes, det er virkelig vigtigt i hvert fald, og at man giver sig også 100%, når jeg kommer i det her ægteskab. Jeg har krav til mig selv, og jeg giver mig 100% i det her, og jeg forventer, at du giver mig også 100%, og jeg respekterer den, du er, og giver dig også den plads, du har brug for, og håber, at du giver mig også den plads, jeg har brug for. Men Mohammed, ved du, hvad der sker lige der? Det er ikke også, når man sidder og snakker sammen, og man er uforståelig for hinanden, der går man faktisk tilbage i tid. Hvordan blev man opdraget? Hvordan er man emotionelt delt? Kan du tåle at høre på den emotionelle del, hun deler dig med? Eller han deler dig med? Det bliver for meget. Det er derfor, det er utrolig vigtigt at kunne stille sig selv de her spørgsmål, før inden man går ind i det ægteskab. Fordi du står i en situation, hvor du ikke engang kan være, emotionelle delen. Du står og kræver, men du kan ikke engang være der for den person, fordi man ikke har lært at være så emotionelt delt, at kunne acceptere det i lige den situation, du står i. Det her problem. Ikke også? Jeg ser den, jeg ved en del af drengene også har, vi har alle sammen venner, som ikke kan være her, fordi de er ikke perfekte. Forstår du? De halter ud. Vi ved godt, hvad folkeskolen, der er nogen, der ryger af, gymnasiet, der er nogen, der ryger af, så er der nogen, der bliver gift, der er nogen, der ryger af, men så er der rigtig mange ude i kulden. Ikke også? Og derude, der dør du, eller også ender du i fængsel, eller også ender du på herberg, eller institutioner, eller også tager du tilbage, eller også bliver du hjemløs. Så der er nogle alvorlige konsekvenser, og konsekvensen er had, selvhad og krig. Altså i den alder, du er i nu. Med et spørgsmål. Jeg forstår 100% det, Mohammed siger. Og jeg vil lige starte med at sige, at jeg kom til Danmark, da jeg var 14 år, og jeg voksede op i Afrika. Og da jeg kom til landet, jeg følte, at jeg var sådan stærk nok og vidste, hvad for en mand jeg var. Jeg startede direkte i 7. klasse. Der skete mange ting derovre. De lavede alt muligt, som var sådan meget mærkeligt. Jeg kan huske, første frivitager vi havde, der var 2, der kyssede. Og det var så skam for mig, det fordi jeg har aldrig set nogen, der kysser. Og i dag, hvis de gør også noget andet ude på gaden, det generer mig ikke. Det er bare noget, der bliver normalt. Men min point er bare, man har virkelig brug for en mandrolle i sit liv som et barn. Jeg har ikke haft en mandrolle, da jeg voksede op der i Afrika, men til gengæld jeg voksede op et sted, hvor jeg kunne afspejle mig med alle mulige andre mænd, der var i byen. Og hvis jeg lavede et eller andet forkert, så var det den næste, der sagde til mig, det er det forkert, det må du ikke. Men her i Danmark, der er ikke nogen, der kan sige til dig, det er forkert der. Så alle var et eller andet sted, de havde en forældrerolle et eller andet sted, og rettet. doodaasi ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi degan islamarkaasina ay kasoo baxeen talooyin wax ku oola kuwaasi oo anfici doona dhalinyarada
Soomaalida ee ku nool dalkan Denmark khaas ahaan magaalada Copenhagen iyo nawaaxigeeda. sidoo kale doodan oo ahayn tii koowaad ee ururka Soomaaliya Media Group ay soo qaban qaabiyaan ayuunbaa ka mid ah doodaha kala duwan ee sanadkii marka qabtaan isla markaasina ay diiradda ku saaraan arrimaha dhinaca bulshada.